mega fedt. 100 timer på en... Ja. Vi skal fiske med fiskegarn. Ja. Og se om vi fanger nogle fisk. Ja. Så skal vi bygge shelter. Sådan en bivouac. Ja. Det bliver fedt. At bygge sådan et sted. Rigtig lejrplads. Ja. Håber vi kan finde et godt sted. Det må vi se. Den her gang, der skal vi sejle i kajakker. Kan I ind og købe det der fiskenet? Ja, der er lige her. Butikken lige her. Det er på hjørnet her. Yes. Ind med os. Så skal vi ind og have noget godt fiskegarn herinde. Ja. Vi har bare sagerne. Hej. Vi har fået sådan et fritidsfisketegn, ja. Så vi kan prøve at komme ud og fiske med garn, ligesom at vi har set, de gør alene i vildmarken. Ja, ja. Er det noget, du kan hjælpe os med? Ja, jeg har der forskellige garn herhenne. Ej, fedt. Der har jeg rødspættegarn, jeg har også makralgarn, men de fleste de bruger rødspættegarn, ja. Netop for at komme ud og skal få noget fisk. Vi smager jo godt sådan en friskfanget en. Ja. Det gør det i hvert. Så det vil jeg anbefale sådan et garn som det her. Jamen, det er da lige sådan et sæt, vi skal have med sig. Det ser også sådan ud til, at det er lige til at gå til. Det er lige til at gå til. Det er at montere, så der er de liner på, der skal på. Nemlig. Det er super godt. Så det er der. Bliver der ellers fanget noget herude i øjeblikket? Lige for tiden, der bliver der fanget både fladfisk, der bliver også fanget makrel. Havørten er der selvfølgelig også, og der har jeg sådan en lille tavle og pande her. Og folk, de har været ind og indvejet den fisk, når de har fanget en havørt på over 2 kilo. Skal den ikke renses, skal de komme herind, så skal jeg veje den og måle den. Tager jeg et billede, vejer den over 2 kilo, så får de en flaske gammeldansk. Det er noget, har jeg fyldt startet på for mange år siden, og jeg er så bare fortsat med det. Og der er nogle pæne store imellem. Ja. Altså 6 kilo, det der er en pæn fisk at få fanget i hvert fald. Ja. Det blev godt, hva'? Ja. Ja. Nemlig.
sejlet. Det er et godt sted. Ja. Thank you.
Men jeg synes, det er lige tage at give dig først. Vask. Det er varmt på fingrene. Så skal du bare tælle med personen. Det var en god dag, hva'? Krabbe og en muslingskal indtil videre. Det kunne selvfølgelig også være, at vi skulle tage ud på dybere vand. Thank you.
strandet. Der var han lige lidt lille. Thank you.
Altså, så må det også lige, jeg faldt lige. Ah, lige der. Au, det gjorde lidt ondt. Men, det var det. Det sker, når man er på tur. Hvad er sket? Jeg faldt. Det var træls. Ja. Skal vi have det renset? Bare prøve et plaster på, så det er fint. Ja, jeg tror lige, vi skal have det renset først, fordi saltvand, det er rigtig godt til at få, få det der lige det værste væk, ikke også? Mm. Det skal vi lige have kigget på, og så skal vi lige se, hvad der ellers er sket, om plaster det kan gøre det. Ikke rigtigt. Fordi alt det her grimme her væk. Der er ikke noget derinde. Der er ikke noget derinde. Super godt. Hvad skulle der til? Jeg skal bare puste en gang. Drageflammen. Dårlig ånde, eller? Ja, det er dårlig ånde. Thank you.
Har du sukker? Ja.
godt have morgenmad. Ja. Så er vi der næsten. Så er vi her. Er det en god tur, hva'? Ja. Thank you.
Mega fedt. Ja, mega fedt. Kender du også nogen, der vil have godt af noget mere frisk luft, så del vores video med dem. Har du forslag til nye ture, må du meget gerne skrive en kommentar herunder. Kunne du også godt selv tænke dig at komme på ture, så kan du finde mere information i beskrivelsen herunder. Eller se de hjælpevideoer, vi har lavet. Følg vores kanal, så du altid får besked, når vi lægger nye film ud. Vi ses derude.